Hej og velkommen til den første video her fra FIFA Skillers. Og i dag, vi er faktisk to på den her kanal. Hej, jeg hedder Niklas. Jeg hedder Rasmus. Og nu er vi så gået i gang. Ja. Og vi skiller for sygt. Ja, skiller ordentligt sygt. Og nu er vi så i gang. Og vi vil åbne en 25k pack. Så Bare roligt, der kommer. Vi har mange flere penge snart. kommer videoen, eller penge på kontoen. Og videoen på kontoen. Så håber vi, I vil Så håber I vil give et like og subscribe. Og abonnere. Så nu går vi i gang. Nu åbner jeg den. Kom nu. Give me someone good player. Oh! Ramires! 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 Fucking Ramires! Fuck yeah! Det kan ikke blive syre. Det er ikke Ramires. Ramires! Ramires! 55k! It's a really good pack. Pack up there. Pack up there. Oh my god! Oh my Jesus Christ. Hvad fanden er det? We don't know. I don't know. Fuck, det er lige meget. Jeg fik fucking Ramires. Det kan ikke blive vildere. Ramires. Who is that? Hvem fanden er det? Who is that? Who's really good? Det kan simpelthen ikke blive vildere. Ramires. Og så kviksælger vi bare resten. Altså resten, det er bare lige meget. Ud med det. Fuck, det kan ikke blive vildere der. Så køber vi lige en sødpakke. Fucking jeg kan ikke forstå det. Ramires. 55k. Ja, nu kan I lige få lov at se mit hold. Det er mit hold der. Det er selvfølgelig også mit. Ja. Det kan ikke blive vildere der. Fucking Ramires. Fucking Ramires. Det kan blive sindssygt der. Han er fucking vild. Ja. Så det var alt for den her video, så Mange tak, fordi I så med. smid et like, subscribe. Håber, at